kommunikationsmodel, som henvender sig til jer, der tager jeres omdømme meget alvorligt. I ved alle sammen godt, hvordan man skal reagere på en skovflåt. Man skal håndtere den, før at man har udslæt over hele kroppen, og det er det samme, der gælder for ens omdømme. Min ambition var at kombinere alt, hvad jeg vidste om retorik, alt, hvad jeg vidste om kommunikation i én model. Og det skulle være en praktisk model, der kunne bruges af alle almindelige kommunikatører. Den skulle ikke bare se godt ud og kunne hænge over sofastykket, fordi det er der så mange teoribøger, der kan. Og så kan vi læse om dem, men det er sjældent, når krisen for alvor krasser, at vi får tid til at læse i vores bøger. Metaforen her omkring skovflåten, den... nu mistede jeg lige tråden. Jeg tror lige, jeg venter til den næste. Jeg fik ideen til metaforen omkring skovflåten, da jeg var i S-toget, nogenlunde midt mellem Østerport og Svanemøllen, hvor jeg sad og læste i Ud at se med DSB om Danmarks farligste dyr, der kan vokse til 100 gange sin egen størrelse. Det fik mig til at tænke på kendte mennesker, der er blevet bidt af en skovflå, hvor skovflåten næsten er blevet større end den person, der er blevet bidt af en skovflåte. Der gælder det samme med skovflåter og med rygter og med mediehistorier. Det kan jo vokse helt ud af proportion, hvis man ikke får det håndteret. Socialdemokraterne er i min verden blevet gift, blevet bidt af en løftebrudsskovflåt. Den fik simpelthen lov at sidde for længe og vokse ud af proportioner. Måske den knapper nok håndteret endnu. Så på et tidspunkt så fik jeg mig en aha-oplevelse, og så tænkte jeg, at retorikeren er glad, jeg har flyttet mening fra et stofområde, naturens verden, over til et andet stofområde, kommunikationens verden. Nu laver jeg en brugbar model. Modellen baserer sig på, at vi alle sammen har en ethos, som er vores omdømme, og det udgøres af tre dyder. Vores evne til at udvise klogskab, vores evne til at være moralske og vores evne til at udvise velvilje. Man kan have en høj ethos, man kan have en lav ethos, og uanset hvor mange gange man har løjet i sig i sin karriere og om hvad, så ligger vores ethos i modtagerens opfattelse af os. Det er altså ikke noget, vi går rundt med, det er noget, modtageren har om os. Og hvorfor er det vigtigt? Jo, for når man har forstået, at ens omdømme ikke er noget, man går rundt med i en skuldertaske, men er noget, der ligger hos modtageren, så kan man pludselig begynde at arbejde kommunikativt med at påvirke sit eget omdømme. Og så er vi tilbage til skovflåtmodellen. Og skovflåtmodellen, den har jeg synes har været rigtig vigtig at lave, fordi at når man har en model, som man kan forstå og forholde sig til, så kan man også gå i gang med arbejdet. Så jeg har bygget op i fem faser. Der er en før-før-fase, som hvor kodeord i første omgang er at lytte. Lytte på de sociale medier, lytte på vandrørene, lytte til, hvad naboen siger, lytte til, hvad partikollegaerne siger. Lytte og sanse, hvad sker der derude, hvor er der en potentiel skovflåt. I førfasen, der skal man opbygge goodwill, og det er ikke noget, man gør i selskab med sig selv, og slet ikke i det sorte tårn. Goodwill, det er noget, man opbygger i samspil med andre, og det er noget, der kommer ind til gode på et senere tidspunkt. I underfasen af skovflåtmodellen, der handler det om, at man skal styre sin kommunikation. Man skal simpelthen ud og vise, at man har erkendt, at man overhovedet er blevet bidt af en skovflåt, og man skal være med til at dæmme selve skaden ind og være parat til at svare på spørgsmål. I efterfasen der går man i gang med at forklare, hvordan kunne det overhovedet ske, at man blev bidt af en skovflåt. Hvorfor fik man ikke håndteret den i tide? Man zoner sig med omgivelserne, og om nødvendigt, men ikke altid, siger man undskyld. I efterfasen der ligger storytelling. Det er der, hvor man kan begynde en ny historie. Men storytelling kræver et publikum, der overhovedet gider at lytte til en. Og det gør de ikke, før at omtaleskovflåten er afmonteret. Så pointen er, at vi alle sammen som afsender, uanset hvem vi er, skal gøre op med os selv. Hvis vi har fået en omtaleskovflåt på vores omdømme, så skal vi beslutte os for, om vi vil huskes for skovflåten, eller om vi vil huskes for noget helt andet. Ideen er, at det her det er en dynamisk model. Det er ikke en krisemodel, det er en strategimodel. Og hvis man hele tiden er beredt og parat til at håndtere sine skovflåter, så undgår man at få borrelia. Skovflåtmodellen var jeg så heldig at få lov at lave et speciale om, og nu kommer der en bog om det i 2013. Men for dem af jer, der kunne tænke jer en gratis lightudgave,
en e-smagsprøve, så kan de bare komme op og smide mig deres e-mails, og sender jeg den til jer inden jul.